sidste aften. Klokken er 5. Nu vil jeg prøve at gå en tur på hele området her. På det her tidspunkt, det har jeg vist aldrig prøvet. Det har været en lidt blæsende dag, men nu har vinden lagt sig. Og ja, det her, det er barområdet. Herovre er der vandpibeområde, men der er ikke så mange. 30% belægning, så der er ikke så mange der. Det er hovedrestauranten. Mange fine steder, man kan sidde. Nye gæster fra Oslo er på vej hjem. Hallo. Hello. Yes, brother. Hello, and you look up today. Good. Yes, downstairs. I come to 1 minute. Say it. Det er så op mod receptionen. Og jeg lige har fundet ud af, at jeg skal hentes klokken 10:20 i morgen, så der er jo dejlig god tid. Der er nye rejsende der. Der er jo rigtig god tid i morgen formiddag til at spise og pakke og ja, stille og roligt, ingen stress og jag, før man kommer ud i lufthavnen. Og det er så foyeren. Og der kan man gå herud. Nu har jeg været her 2 gange. Jeg har ikke set nogen sidde herude endnu, men det er altså et helt fantastisk sted. Og alt det man ser her, det er altså på hotellet. Og så kan jeg så gå tilbage. Ud. Det er så ja, indgangen til hotellet. Og det var derfor jeg skiftede. Det var fordi jeg havde det deroppe, og det er jo rigtig fint. Den ligger lige ude til, hvor busser og masser af mad lastbiler kommer både tidligere og sent. Så det larmer sgu lidt for mig. Og så kan man også lave noget af rockuld. Ja, jeg ved ikke hvor pænt det er, men prøv med det. Masser af fine sådan oaser herinde. Og når vi ikke lige om jeg når at komme igennem, inden det bliver alt for mørkt, fordi
Det går hurtigt hernede. 513. Det var deroppe, jeg håbede, jeg havde kommet til at bo. Men det skete så ikke. Men der, hvor jeg bor nu, det er jeg så heller ikke over. Det er jo sådan, laver vi sådan noget arabisk stil, det her. Nu er jeg blevet sådan stedkendt. Så nu er jeg til at finde rundt, når man har været her 2 gange. Deres kaktusser, de er pænt store. Og så er det sådan nogle køkkenhaver indimellem. Det synes jeg faktisk er meget imponerende. Jeg ved ikke lige, hvad det her er for noget. Og det var deroppe, hvor jeg stod uden for receptionen og filmede ned. Det træ der, det begynder sådan lige så stille at springe ud med nogle røde blomster. Og her er en rigtig køkkenhave, de bruger, har jeg ladet mig fortælle. De fineste kål og majs. Og hvad nu der ellers gemmer sig dernede, men jeg ved ikke, nu tillader jeg mig at gå helt hen. Her er jo så også fint appelsintræ. Det er friskpresset juice. Så kommer man så ned til vandet. Stadigvæk masser af kål. Her er så også en fin bar, som er ved at lukke nu. Hallo! Hyggeligt at sidde hernede også. Få en lille drinks. Og så er jeg nødt til at gå den her vej, fordi der er jo et poolområde heroppe, som er for eliten, tror jeg. Det er derfor, jeg ikke ligger deroppe. Men hernede er der også... Ja, herinde kan man jo se. Sharm el-Sheikh er jo meget specielt. Alt ligger helt langs kysten her. Og dernede går man så ud, når man skal snorkel. Se det mørk. Der går det 30 meter ned, så det er der, man snorker. Det lys der er inde, sådan nogle skarpe koraller, så der går man ikke. Og hernede er der noget tattoo, og manden han har været ved mig flere gange. Og mener, at jeg skal have flere tattoo, det har jeg sagt til ham, det skal jeg så ikke. Må se, hvor billigt det er. Men han er god, siger han. Han er også kunder. Og det er endda dansker. Ej, det kan ikke passe det her. Jeg går og laver det her film her, vel? Og så sidder din mand her. Jeg siger, det kan da ikke passe, jeg går og filmer hele, og så sidder din mand her. Hvad skal han nu have tatoveret? Dit navn? Han skal have rettet den, han fik lavet sidst. Nå, okay. Han har det der meget tynde hud. Ja, okay. Og så ligesom det var løbet ud. Ja, okay. Så siger han, det kan han rette op med nogle skygger. Ja, ja. Jeg tror, han er dygtig, ham der, faktisk. Så Han har... jeg har sådan en gammel en, den ulven og så sådan nogle indianer, et eller andet dernede under, ikke? Det eneste, jeg ville have, det var noget farve i øjnene. Ja, okay. Og de stod, og de rodede, og de reagerede, jeg tænkte, det var da helvede. Så har han så lavet noget skygger noget. Og
så på et tidspunkt, så siger jeg, at det er stadigvæk en ulv, ikke? Så ham der sad, så er jo så sagde han, nej, nu er det jo en kamel. Jo, Jeg er jo. lidt spændt på at kigge. Ja, okay. Nå, jamen jeg er rundt og filme lidt, så... Jeg kan godt forstå. Ja, Man skal da have lidt med hjem. ja ikke også? Jo. Ja, vi ses. Det gør vi. Nå, det var lidt sjovt, at de sad derinde lige pludselig. Men det her, det er så... Ja, det ligner jo sådan en racerbane. Og det er nok ikke... Ja, jo. 100 meter på 9 minutter, det er jo også godt nok. Og nye rejsende kommer ind. Nogen tager hjem i morgen. Glæder mig faktisk. Det er poolmanden. Det er en lang støvsuger, han har. Jo. Så er vi været tilbage til restaurantområdet, det er deroppe. Vandpibeområdet der. Og her kan man, hvis man er forelsket, så kan man bestille middag hernede og sidde hernede om aftenen. Og så sige, hvis det blæser lidt for mig, så er det nok ikke en god idé. Fint nok er det.
så nærmer vi os jo, hvor jeg bor. Noget rigtig fint den derinde med blomster. Her er også et fint sted, man kan sidde nede ved og kigge ud over det røde hav. Jeg tror, det vil være fint om morgenen, når solen står op derude. Ja, det er også fint nok nu. Jeg ved ikke, hvordan det lyder, når jeg går, men jeg prøver altså at liste, men 100 plus, så lister man ikke så nemt. Og så kommer vi snart op til min pool. Og med min pool, så mener jeg det faktisk, fordi jeg har ikke set en eneste, der har badet i den pool den uge, jeg har været her. 17,5 grader, det afskrækker åbenbart. Jeg synes jo, det er rigtig dejligt med en forfriskende dukke. Så. Min pool. Som så ikke er min pool mere. Så må der andre om prøve den. Det er så der jeg bor. Ganske udmærket sted. Så er det med at mind your step, når man har fået for mange drinks. Ja. Så tilbage til scratch. Masser af folk, der sidder for en drinks inden spisetid om en lille time.